Hvad så? Anne, vi faktisk her. Og velkommen tilbage til en anden video. Velkommen tilbage til en anden Cities Skylines video. Det er noget tid siden, jeg har optaget Cities Skylines. Det er jeg glæder mig lidt til, og jeg har tænkt mig at lave en lidt speciel form for videoserie. Jeg vil gerne lave sådan en videoserie, hvor jeg timelapser, at jeg bygger en hel by. Jeg bygger faktisk en region, jeg bygger flere byer, og sådan nogle små byer omkring, og så en stor hovedstad, som vi skal i gang med på et eller andet tidspunkt. Det bliver rigtig sjovt. I den her første episode, der skal jeg klargøre mappet. I kan se, at jeg fjerner alle de eksisterende jernbanespor, og så fjerner jeg alle de eksisterende veje, som går ind til byen her. Og derefter begynder jeg at lave de basale utilities. Der snakker vi både... kraftværker, og vi snakker... vandværk og kloakanlæg og sådan nogle ting. Og så nogle små hus og virksomheder, så vi kan få byen rigtig sådan i gang. Også nogle vindmøller og sådan lidt. Du ved, udsmykker det lidt og får det til at se lidt godt ud. Den her serie bliver lidt anderledes, fordi jeg vil gerne have tingene til at se lidt realistisk ud. Og jeg vil gerne have tingene til at se lidt smooth og lidt pænt ud. Og så vil jeg prøve at sidde og se, om jeg kan holde jer underholdt, mens at jeg laver den her videoserie. Den vil jeg køre sideløbende med min eksisterende Transport Fever-serie, som I jo nok ved, jeg også laver af og til. Jeg tager lige en tårdrik her. Nice. Det var dejligt. Så vil jeg selvfølgelig også gerne, du ved, få have lidt mere end bare én serie på min kanal, og få lave lidt mere end én ting. Så har jeg også forberedt mig selv til, at jeg skal i gang med at lave mere Minecraft, og jeg skal i gang med at lave mere scripting, så video, guys. Der kommer helt sikkert noget på min kanal, sådan inden så forfærdeligt længe. Nu må vi se, hvad der sker. Men som I kan se her, så er jeg i gang nu med at lave motorvejen, som går fra den ene ende af mappet til den anden ende af mappet, som bilerne kører på for at komme ind ud af min region her med mine mange byer. Så skal jeg lave sådan nogle små motorvejsudflætninger. I kan se, at jeg går i gang med den første motorvejsudflætning lige om lidt. Det er den, der går ned til byen Gravdov, som ligger nede i bunden her. Jeg kalder byerne sådan nogle tilfældige navne. Nogle gange er det navn, jeg kender fra virkeligheden, og andre gange er det navn, jeg finder på. Her kan I se, at jeg ikke rigtig får den her landevej til at passe ind over her. Det er en landevej, det der, by the way. National Road, I kan se, den hedder. Landevej. Og så får jeg den sådan til, nu kan jeg se, okay, den er alt for lav, så skal den lidt højere op over jorden. I kan se, at jeg prøver at få den til at passe godt her. Så prøver jeg at få den lavet her. For at få... nu vender motorvejen forkert. Det er de pile der. Det er så, jeg kan se, hvad vej de ensrettede veje, de går. Fordi at motorvejen er jo ensrettet. Død. Så derfor skal motorvejen vende den rigtige vej. Og det hjælper pilene mig med at... lad os se her. Nu kan I se. Nu vender motorvejen. Sådan om siden, sådan der. Nu vender motorvejen, så vender motorvejen rigtigt. Så får jeg den til at gå ind over her. Den skal udenom de der piller der, der holder den der bro ind over vejen op. Og så her, der laver jeg indkørselsbaner til motorvejen. Det er, du ved, afkørsler, som der går ned på motorvejen og skal ind. De er også ensrettet, I kan se med pilene her. Og jeg synes, jeg prøver at bækse lidt frem, for at jeg kan se, om jeg kan finde en rigtig opskrift på den rigtige afkørsel, I kan se, jeg laver det her. Jeg vil gerne, altså inden jeg fortsætter sådan commentary i den her video, så vil jeg gerne høre en ting fra jer derude. Jeg vil gerne vide om, hvad for en slags videoer, I synes, jeg skal lave fremtiden. Hvad synes I mest, jeg skal fokusere på min kanal? For nu har jeg jo de her serier, jeg ligesom har startet et eller andet op. Og jeg vil gerne vide, Minecraft-anmeldelser er noget, jeg er begyndt at starte at lave igen. Er det noget, jeg skal lave flere af? Fremover der vil jeg gerne have server til anmeldelser, jeg skal lave på Facebook, hvis muligt. Så tager dem derfra. I må gerne prøve at kommentere det på min Facebook, i stedet for at sende mig en besked. Fordi så kan jeg nemlig finde dem hurtigere. Hvad hedder det? Nu er jeg ved at lave den første by her, I kan se, by the way. Så er der min Transport Fever-serie, som jeg er meget glad for selv. I må meget gerne fortælle mig, hvad I synes om den, om det er noget, jeg skal lave mere af i fremtiden. Ellers så har jeg min City Skylines her, og så er jeg ved at forberede på nogle andre små serier. Jeg vil også gerne nævne en serie fra en server. Blandt andet Flaxi Prison, som er en server, der snart åbner.
inden min venner ejer serveren. Det er faktisk en virkelig fed server. Markus har bygget for den. Så der vil jeg gerne lige lave en sag fra osv. Og så følger jeg også fra en vis server, jeg selv ejer, der kommer til at åbne her ikke, om ikke så længe. Som jeg måske også vil lave en serie fra igen. Så der vil være, jeg vil prøve at se, om jeg kan skubbe nogle serier ud. Og jeg vil gerne høre fra jer, hvad I synes, jeg skal fokusere på. Fordi at, jeg har det jo sådan, at de videoer, det bliver liket mest, det helst vil fokusere på. Like den her video, hvis I vil se mere. City Skylines, og så må vi jo se, om det bliver til noget. Det, jeg vil plotte ned her, det er alle utilities. Det er brandvæsen, det er politi, det er en kirkegård med kirke. Og så er det et hospital, eller sådan en lille klinik. Og så er noget grusvej her, som kører op til et sted, hvor der ligger en losseplads. Den placerer der med en bygning til, sådan en affaldsforbrænder. Og så har jeg to vandtårn i byen, som der ligger her. Og dem connecter jeg, eller dem forbinder jeg via vandrør. Og så får jeg ellers, lige før der designerede jeg alle områderne i byen til at være forskellige områder. Nu kan I se, at jeg nu designerer den første by her. Og den første by her, det er det er Gravlov. Nu skal jeg prøve at se, om jeg kan flytte min mus her. Der vi går. Vi ser, hvor lang er i videoen nemlig. Sådan her. Nu kan jeg se her, at den første by her, Gravlov, den er så småt i gang med at blive til virkelighed. Det jeg placerer herovre, det er Gravlovs kraftværk, og det ligger på den anden side af motorvejen. Der skal man sådan køre af i den anden retning, så kommer man over til Gravlovs eget kraftværk. Der er alle mulige forskellige former for strøm, der bliver produceret der, og jeg prøver at gøre det sådan lidt pænt. Jeg prøver at lægge rigtig mange detaljer i, hvis jeg kan. Jeg er ikke så god til at detaljere ting, men jeg vil prøve at downloade nogle props for fremtiden, jeg kan prøve at placere in-game. Jeg vil prøve at lave sådan nogle ting. Nu vil jeg lige prøve her med den første. Jeg har nemlig installeret så mange mods i den her, i min City Skylines, men jeg vil da prøve at installere nogle flere her i fremtiden. Det er det her sådan nogle stier, jeg placerer. Sådan nogle, I ved, man kan gå over. Nu kan man gå ud på den der sti, og så over til alle vindmøllerne for eksempel. Så vil jeg prøve at... så vil jeg prøve at designere det og kalde det Gravlovs kraftværk her. Så nu starter jeg tiden her lidt, altså den rigtige tid. Og så lærer jeg alle områderne. Så lærer jeg alle områderne poppe. Nu kan jeg se alle husene, de dukker op, så nu det blev. Nu kommer der folk og flytter ind i byen. Det er sådan den første by, folk flytter ind i. Og så kan jeg se, at der er brug for kloakering, der er glemt. Så nu går jeg herover og placerer nogle vandværk, noget kloakanlæg og nogle vandrør, der kan gå derover til. Det er sådan nogle små vandreservoir-tanke, jeg placerer herover i kraftværket. I tilfælde af kraftværket skulle løbe tør for vand, så har de jo noget vand på lager. Jeg forbinder det hele via rør, så det er der forbundet. Jeg har sådan en mod på, der gør, at alle byerne og sådan noget, man skal ikke placere elnet og rør over det hele. Det gør spillet sådan ud af blå for en, uden man rigtig kan se det. Så jeg skal bare bygge kraftværket og vandværket, og så behøver jeg ikke at bygge resten. Det er vanvittigt smart. Kan se, at byen her, dem gør at folde sig ud. Og så placerer jeg lige nogle gule områder derovre, som I nok kender fra Transport Fever. Så de gule områder, det er sådan nogle fabrikker og sådan noget. Så jeg har nemlig designeret den by til landbrugsby. Så det er sådan nogle landbrug, der kommer til at være. Nu er det tid til, at jeg skal lege vejdirektoratet her og direktorere alle de her veje herovre. I kan se, det jeg laver nu, det er, at jeg sørger for, at bilerne de kan komme rigtig rundt. Og derefter så indstiller jeg på nogle fartbegrænsninger. Jeg vil gerne have, at man skal kunne køre 50 km i timen ind i byen, det siger sig selv. Og derefter går jeg lige ind og tjekker på nogle standarder, for at se, om jeg kan ændre på nogle standarder. Så jeg måske bare fremover, alle ting, de bare vil komme til at, være 50 km i timen ind i byen. Og 130 på motorvejene. Og I kan se her, at det har jeg lidt svært ved. Jeg har lidt svært ved at få det til virk, men jeg er nok bare lige forkert på den. Jeg skal nok finde ud af på et tidspunkt, hvordan det virker. Måske lave det bedre. Det håber jeg selvfølgelig. Men vi vender jo slutningen i videoen her. Nu venter jeg sådan lidt på, at nu placerer jeg lige en skole, by the way. Men jeg venter også lige på, at folk de flytter ind i byen og sådan noget, så byen rigtig kan komme i gang. Og vi kan komme i gang med at fortsætte på de andre ting, projekter, vi skal lave rundt omkring i de andre byer. Så jeg hedder Ulrik, og vi ses alle sammen næste gang. Og tusind tak, fordi du så med en video. Vi ses alle sammen. Hej hej.